du har taget med i dag? Det er min lille søster. Jeg kan godt se, Lina. Og samme frisyr det hele. Ja, ja, ja. Mette er også min frisør. Ja. Det er altså praktisk. Det er meget, meget dejligt. Det er godt, Mette. Og du har lige fået nyt hår, har du ikke? Jo, jo. Det er også Mette. Ja. Der skal ske noget nyt. Jamen, det skal der jo en gang imellem, ikke? Ja, så bliver det lidt for kedeligt. Og så ved du, hvor jeg får min inspiration fra. Var det så dig, der bestemte, eller var det Mette? Er du bestemt oprindeligt, ikke? Jo. Ja. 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 Men vi har faktisk fødselsdag samme dag, og ja, men bare med 9 års mellemrum. Så og Mette er også i TV-branchen nu, så jeg skal bare have en sjov aften. Det er da virkelig sjovt. Ja. Perfekt. Og ellers går det godt med dig? Det synes jeg. Vi skal i gang med et nyt boligprogram til TV2 Fri her lige om lidt. Og så er castingen til den nye sæson af Landmand og Kærlighed altså i fuld gang. Og der skal vi i gang 1. maj. Ja. Ved du, hvor mange der har søgt allerede? Nej, jeg ved det ikke. Fordi jeg må helst ikke vide det, for at, jeg må helst ikke møde den, før vi er der. Nej. Så det er lidt hemmeligt for mig, men jeg ved, at det går godt. Ja. Ej, det bliver spændende. Glæder du dig? Jo, helt vildt. Glæder mig helt vildt. Ja. Og jeg er i gang med at optage boligprogrammet, eller ikke endnu? Nej, vi er i gang med casting til boligprogrammet, men vi går i gang med at optage i uge 7. Hvad laver du så lige nu? Jeg skal holde nogle foredrag i næste uge, og skal på skiferie, og går og hygger mig med min familie. Men du har da også lige været afsted, har du ikke så selv i brug nu? Jo, jeg har lige været på sådan en lille kærestetur med Anders, ja. Hvor Mette blandt andet var med til at passe vores børn. Ja. Så det var dejligt. Ja. I havde en god tur. Dejligt. Så dejligt. Det er længe siden, vi har været afsted uden børn, og det skal man huske nogle gange, ikke? Ja. Hvad med huset? Altså, hvad med, er haven også ved at være helt færdig nu? Jeg tror, jeg har blandet 100 roser, men den er ikke færdig endnu. Jeg glæder mig til at se, hvad der kommer op nu her, når det bliver forår. Det bliver spændende. Ja. Ja, for det er vel egentlig jeres første forår sådan rigtigt? Det er det. Det er det. Det bliver mega godt. Jeg glæder mig. Ja. Jeg må også lige høre, hvad du har på i dag. Det her, det er, hedder det ikke Cedric Voltaire? Jeg tror, det hedder. Ja, det har jeg på. Også tasker og det hele. Smart ser det i hvert fald ud. Tak skal du have. Okay, have en dejlig aften. I lige måde.